De forskellige funktioner, vi har kigget på, kommer rigtigt til deres ret med Optag Slideshow, som du også finder i menuen Optag og herover. PowerPoint skifter nu til en Slideshow-optager, som har ganske få men nyttige funktioner. Med disse pile finder du frem til det slide, som du gerne vil optage på. Og hernede kan du vælge, om du vil optage lyd, eller om du vil have dit billede med. Når jeg er klar, klikker jeg på Optag. PowerPoint vil nu optage alt hvad jeg siger og hvad jeg gør. Hvis jeg vælger for eksempel en overstregningstus og tegner på skærmen, optager PowerPoint det. Når jeg er færdig, klikker jeg på stop. Jeg kan vælge at afspille det jeg lige har optaget. Hvis jeg er tilfreds med min optagelse, kan jeg gå til et andet slide og optage på det, eller jeg kan klikke herop for at vende tilbage til helt almindelig PowerPoint. Hvis jeg er utilfreds med min optagelse, kan jeg klikke på det her kryds og vælge Ryd optagelser på aktuel slide. Jeg kan også vælge at rydde optagelserne på alle slides i min PowerPoint. Denne funktion kan bruges til rigtig mange ting. Er man elev, kan man nu lave opgaver mundtligt på computeren, forklare hvad man har lært og optage sin skærm. Og lærere kan, hvis de vil, på en let måde optage forklaringer og måske endda vikarinstruktioner til deres klasser.